Nummer 1. Superoptimisten. Du siger, jeg har en helt ny hjemmeside. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at lægge nummer 1 på ordet A-kasse. Hvor hurtigt kan du klare det? Og superoptimisten siger selvfølgelig, det er skam ikke noget problem. Jeg skriver nogle gode lange artikler på ordet A-kasse, og så skal du bare se din hjemmeside stryge til top som Dannebrog på dronningens fødselsdag. Så kan det være, at du bliver glad, men det er ikke det rigtige svar. Det svar, du hellere skulle høre, det var nærmere noget i retning af, der er faktisk ret stiv konkurrence om ordet A-kasse. Men jeg vil se på, hvad jeg kan gøre. Der er helt sikkert nogle relaterede søgeord og søgeordsudtryk, som jeg kan skrive artikler på, som også hjælper dig nærmere dit mål om at komme op på ordet A-kasse, og som skaffer dig trafik allerede på vejen hen til dit mål. Så pas på med superoptimisten, fordi du får ikke det resultat, du havde håbet, og slet ikke så hurtigt, som du måske havde troet. Så kommer vi til SEO-tekstforfatter nummer 2, som du skal være forsigtig med at hyre, og det er oversælgeren. Du spørger din SEO-tekstforfatter, hvor lang skal en SEO-artikel egentlig være? Og SEO-tekstforfatteren siger, jamen den skal altid bare være 2.000 ord, fordi det er en god længde. Men det svar, du egentlig gerne ville høre, det kommer helt an på, hvor stor konkurrencen er, om det er søgeord eller det er søgeordsudtryk. Og det kan jeg undersøge for dig, når vi har fundet ud af, hvad det er for nogle ord, du gerne vil højere op på Google på. Du har jo selvfølgelig ikke uanede mængder af ressourcer til SEO-tekst, så derfor skal vi jo naturligvis starte med det vigtigste først og prioritere de vigtige søgeord først. Så pas på med oversælgeren, fordi ellers så kommer du til at betale for søgeord, som måske ikke var så vigtige, og så har du måske ikke penge til at komme højere op på de vigtigste søgeord. Så kommer vi til SEO-tekstforfatter nummer 3, som du skal passe på med, nemlig ansvarsfralæggeren. Du siger, jeg vil gerne højere op på søgeordet hundekendel i København. Kan du hjælpe mig med det? Og ansvarsfralæggeren siger, ja, selvfølgelig, du sender mig bare de emner, som du gerne vil have, jeg skriver artikler om, og så gør jeg det. Og så linker jeg hen til din side om hundekendler i København. Men det svar, du egentlig gerne vil høre, det var, ja, selvfølgelig kan jeg hjælpe dig med det, og jeg kan også hjælpe dig med at finde de emner, som du har brug for artikler om, når du gerne vil højere op på dit søgeordsudtryk, hundekendler i København. Så pas på med ansvarsfralæggeren også, og kig dig godt for, før du vælger en SEO-tekstforfatter. Måske sidder du lige nu og tænker, at jeg kunne egentlig også godt tænke mig at få nogle bedre placeringer på Google. Og hvis det skulle være tilfældet, så vil jeg gerne tilbyde dig en SEO-analyse. Og hvad kan du så få ud af den her rådgivningssamtale? Her kan du se, hvad Cecilie skriver om rådgivningen. Tusind tak for din tilbagemelding. Spændende svar. Det er et helt nyt felt for mig. Det er en stor hjælp at få en retning og hjælp til, hvor jeg skal begynde. Jeg har fået meget ud af det og glæder mig til at komme i gang med at optimere min hjemmeside. Igen, mange tak for din hjælp og store viden. Og det er jo bare rigtig rart for mig, at jeg kan hjælpe folk på den måde. For det kan selvfølgelig godt være lidt drilsk at komme i gang med søgemaskineoptimering, hvis man ikke har nogen erfaring med det. Men det er faktisk ikke specielt svært, når man først lige har forstået principperne i det. Men lad mig prøve at vise dig et par eksempler på, at det godt kan betale sig at gøre noget ud af SEO, og det måske kræver mindre, end du tror. På billedet her, der ser du en morningscore af en hjemmeside, og som du kan se, så er der i starten af året ca. 1700 søgeord, der ranker, og da året er ved at være gået, jamen så er der over 3000, altså nærmest en fordobling. Og det er med, hvad jeg vil kalde en behersket SEO-indsats fra min side. Og så kan vi jo lige prøve at se på et andet opmuntrende eksempel. Denne her hjemmeside, som er i skønhedsbranchen, den oplever en virkelig stor stigning der i slutningen af november måned. Og det er faktisk resultatet af, at jeg har bygget en lille håndfuld links, og så har gennemført en mindre hovedrengøring. Nu er det ikke fordi den her hjemmeside har en vanvittig høj morningscore, men det beviser bare, at selv med en lille indsats, så kan der godt ske store ting på kort tid. Jeg håber, du er klar til at booke din egen SEO-analyse og SEO-rådgivning for 0 kroner.
Det foregår sådan, at du klikker på linket hernede under videoen. Det fører dig hen til min hjemmeside tekstfokus.dk. Og der kan du så skrive din webadresse i tilmeldingsformularen. Og så snart jeg hører fra dig, så kigger jeg på din hjemmeside. Du får selvfølgelig også tilsendt et booking-link, så du selv kan finde en tid til rådgivning i min kalender. På den måde så får du lige præcis den tid, der passer dig bedst. Så klik på linket nu, mens du husker det, og jeg ser frem til at hjælpe dig med SEO. Vi snakkes ved!